ikke stream. Hvad fuck er der galt med dig? Jeg tror, det er streamer. Nej. Hvad er det, du laver? Hvad laver du? Why are you looking at it? Bitch, what Nå, okay. Hvad med dig? Hvad laver du? Fuck, der var en pæl. Hvad er der en pæl, Markus? Må jeg få noget? Løb! Løb! Hop! Helvede! Nej, okay. Hvad så? Hvad laver du? Må jeg Så sidde laver her? du? Må jeg sidde her? Bro, Nej, Er I okay. stadig på budget? Nå ja, det er de fandme. Det er et budget. Jeg er stadig på budget. Ja. Budget, Markus. Budget. Budget. Hvad så? Hvad laver du? Ad, han er sort. Hvad laver du? Ad, han er sort. Hvad laver du? Nu sprang jeg på et bjerg. Mit fly, au! What the fuck, Det er godt arbejde, det der. Jeg flyver på det der. Gør det. Det har jeg også lige gjort, bro. Jeg var bare et fly i baghovedet. Åh, mand. Vi skruer lige lidt ned for Loke. 110. Fuck, du er dårlig til dit arbejde. Kom nu videre. Hvad laver du? Du skal bare lidt Jeg sidder fast. på der. Og hvad så med dig? Hvad er du også? Men nå. Hvad er det du ikke har? Er det hjerterømmerne? Eller er det de tektoniske plader, eller noget statistik eller noget? Ad, du er sort, du er fyret. Farvel. Hvad fuck er det, der spiser Cheerios, og bare ikke har ryddet op efter Det skulle da ikke Cheerios. Kom svin. Det er det. Det ligner sgu mere end du. Nej, det er bønner. Er det bønner? Nej, det Fucking ligner sgu det, britter. det ligner sgu det der honeybees, det der honningmonner der. Nej, Loke, det er en britter. Bare rolig. Ja, det kunne faktisk godt ligne det der morgen. Lukke. Nej, ikke honningringen. Honeybees. You jacked my ride, I'm going to have you smoke. Det kan du ikke, eftersom jeg skød dig. Ha! Pop, pop! Hvordan? Jeg skød ham. Mener du honningringen, Lukke? Nej. Are you sure about Øj. that? Jeg elsker bare, hvordan jeg sidder bare og optager, mens vi har bare sådan Ja, verdens fuck. mærkeligste Hvad mener du med fucking... Hvad mener du med optager? Jeg optager. Der findes der Jeg optager ligesom! Nå. Hvad mener du med optager? Jamen, hvordan optager du? Han recorder med hans OBS. Ja. Nå. Hvorfor var sådan en fucking lang klip, eller hvad? Ja. Optager bare i sådan, hvad, 5, 6, så 20 minutter? Jeg går lige over og snakke med noget vand. Nej, jeg fucking lå sjov, Hvad man. fuck? Så er jeg lige politiet efter mig. Ha! Gøy! Hvad, Lukke, prøver du at få noget at drikke, eller hvad? Ja. Lukke, skulle du egentlig ikke bruge gunvanen? Den er lige her. Er den der? Altså, 2 sekunder. Jeg elsker bare, hvordan jeg sidder bare og optager med OBS, imens I sidder her, har hver, eller, ja. Markus! Det er altså lidt pixeleret, det her. ting, eller bare, bing. Jeg ved det. Det er derfor, Jeg vores skal- logo er helt fucked. Jeg er stadig stolt over at slukke det over. Ja. Det er bare nogle forkerte farver, vil jeg sige, i forhold til min, hvad det nu det hedder. Mit facility. Ja. Ja, altså jeg har også overvejet at gå ind, og så den der røde farve, vi har også en true color, gør den mindre lyserød. Mindreårig. Så Lyserød. den gør den mindre lyserød. Ja, sådan helt rød. Jeg troede, det Ja, var sådan mindreårig. mørkrød. Der er en 3000 bounty på dig, Markus. Skyd ham. Kan jeg ikke. Lort. Nej, hallo! Fuck dig, Markus. Altså, Jeg Markus, går bare ud igen. Siger du Altså, bare. Så var Markus, det- jeg vil så var få- han var lige. Jeg går bare ud igen. Det er ikke så lidt. Hvad sagde du, Christoffer? Altså, jeg vil bare gå ud af fucking, Øj, fuck. Inden du starter missionen, så går jeg lige ned til gunvanding her. Jeg skal også have snacks igen. Okay, jeg laver en challenge med mig selv. Jeg skal spille den følgende mission med first person. Hvad fanden? Hej?
Panther D. Lækker. Markus, du skal ikke starte nu. Jeg skal lige hen til grønvanen. Lækker. Jeg er god til at køre. What the fuck? Nå, det er dig, der skød mig, det lille svin. Hvad er det værd? Fuck! Alting er dyrt jo! Ferdinand, selvfølgelig. Man kan få en stun gun. Støjngren. Ja, det er nok fucking dyrt. Ja, det er da fucking sjovt stun gun. Nu skal jeg op på. Sådan, 13. Markus, du må gerne starte den nu. I got niggas in my butthole. I got bitches all on my dick. Fuck dig. Wow. Hvis jeg skulle sige til hvis jeg skulle lægge det op på YouTube, så skulle jeg sige sådan, det var over en specifikke alder, bror. Vi kommer bare til at bande fucking meget. Sådan 11-12 år måske. Han vil ikke dytte af mig. Dumme svin. Krampe. Satans, mand. Det er mange noget. I got niggas in my butthole. Så er min gauntlet hellfire. Og så skal man også bare lige sige, for at klassificere, vi alle er sort. Det skal man sige. Markus, du siger ikke noget. Der er ingen af os, der er sort. Jo, Markus han er. Ja, Markus han er rimelig sort. Vi snakker om, at lige her ligner det Christoffer er sortest. Ej, på min skærm, der er Christoffer kridtet ud. Ja, han er også min. Det er mig, der ser sortest ud her, faktisk. Ja! Hvorfor kalder du mig sort? Det er ikke godt, Markus. Because I got niggas in my butthole. Okay, Luke. Men nu, hvad er Luke jo? Jeg kører motorcykel. Kører du motorcykel? Og Luke, der kom fræsende på motorcykel. Prøv at se. I got bitches. Jeg vandt den på casinoet på et tidspunkt. Ej, du kødte dem. Hey, der flyver. Den er bløv. Nå, han crasher. What the fuck? Der Må røg Skulle min lige til at sige, hvorfor Hvorfor gik gik du den her? i stykker? Okay, lidt bagpå. Critical hit. Eller jeg siger ikke, Luke. Fuck, hvor kunne det være konge at lave karmit. For 50.000 kan du købe karmitet, og så invitere folk til det. Ja, men... Det har jeg ikke penge til. Pas på, Luke. Jeg laver sådan cirka 2.000 rotationer lige nu. 13. Hvor hurtigt kører jeg? Jeg kører 100. I got bitches all over my dick. Nej, det tror Jeg prøver også. Jeg vil hellere have en anden bil. Jeg skulle heller have en kæreste. Det var så dejligt her til jul. Ja, lige til jul. Hvor fucking dejligt. For ved jeg er sådan pænt ligeglad med det der kæresterøv, så jeg kunne bare godt tænke mig at vide, hvem fanden det der har skrevet det. Ja, det kan jeg forstå. Har du overhovedet fortalt Lukke det endnu? Ja, jeg fortalte Luke om... Ja, han har godt vist mig. Da du slukkede din computer, da du lige skulle lukke Discord ned og sådan noget, det viste jeg om det. Nå, fedt. Den er. I got bitches all over my dick. Psych. Alright. I'm gay. Det var fandme tæt på, at jeg døde der. Psych, I lied my whole life. I'm gay. Hvad kører du i? Bitch, jo. Så
fanger du. Nej, det gør du ikke. Din mor. Jeg er så langt frem. Men den er hurtigere, så derfor kører jeg i den. Ja. I got bitches Nej, all den er over hurtigst, den er my hurtigere op. dick. Ja, men den er hurtigere end med en motorcykel. Hurtigere en motorcykel, din mor, mand. Nej, det er løg. Hvorfor får jeg lagspacks på min stream nogle gange? Nå, det er fordi lort, du kører på så god kvalitet. Hvad fuck? Jo, nu røven. Hvad? Så du Ah. det Nej. Klip det. Jeg har ondt i røven. Jeg har ondt i pækken. Nå, undskyld, jeg troede... Jeg onanerer så meget nu. Bro, det er Destroy Dick December. Ligesom No Den har jeg Not... godt aldrig hørt om. Ligesom No Not November, så er det Destroy Dick December. Ja, det er No Not November, Destroy Dick December. Ja, altså, hvad tror du? Der er no way, jeg lige lavede 360 i den her. Gjorde du? Så er det med ret at pedale, eller hvad? Nej, jeg ramte et eller andet, og så lavede jeg 360. Og så kørte jeg videre, så må man ingenting skate. A breathtaking moment of Christopher's taking a shit. No. Fuck, den er langsom. Hvor fanden gjorde han ud? Hans power var disconnected. I got bitches all over my dick. They're saying ho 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 in a manly man's voice. Please, det rammer. Lort, hvorfor skal du også lige fylde ud af vejen, dit dumme svin? Nigga. Bitches all over my dick. Der er for mange heste, den her. Der er for mange heste, men en for lille motor. Markus, på vej tilbage. Hvorfor vil jeg gerne sidde med dig i din bil? Fordi du tør ikke at køre, eller hvad, Lukke? Vi kan ikke køre. Det kan jeg godt se. Altså, skal du lige se min bil? Skal du lige se min bil engang? Damn! What the fuck? Måske skal du ikke have sådan en Bare dyr bil, en- Lukke. Bare en stor omgang ris. Nej, det kræfter mig ikke bare ris. Så kræfter mig ud som om, du har styrtet 25 gange, mand. Det har jeg også. Jeg også. Fucking vidste. I got bitches all over my dick. Ellers skulle man bare cutte meget. Altså, bro, hvis jeg skulle nogensinde udlægge det her til fucking YouTube eller sådan noget, så skulle der være rigtig meget, der skulle cuttes ud. Det er helt sindssygt. Hvad fuck? No. Er fransk. Ad. Du er racist. Fuck dig selv.